Velkommen til Naturnørd. Denne her gang skal det ikke handle om dyr, det skal ikke handle om fugle. Jeg er gået i snittehjørnet. Jeg snitter rigtig meget. Normalt så laver jeg sådan noget som grydeskeer. Jeg laver nogle forskellige skeer. Forskellige slags. Og så laver jeg selvfølgelig smørknive, som for eksempel de her to. Men lige præcis i dag, så har jeg tænkt mig, at jeg skulle forvandle den her stykke ahorn til en træmand. Jeg kan nemlig se, at herinde i, der gemmer der sig altså en rigtig fed træfigur. I hvert fald i mine øjne. Så ham skal jeg finde frem, og I følger lige med undervejs. Mit navn er Jonas, jeg er naturvejleder, og her kan du følge min hverdag i naturen. Hver dag forsøger jeg at blive en lille smule klogere. Ønsker du også det, så følg med her. Velkommen til Naturnørd. Når jeg snitter, så har jeg forskellige grej, jeg bruger. Jeg bruger mest en meget, meget let økse, når jeg skal fine økse. Jeg synes, det er svært, hvis man står med sådan en meget tung økse og gør det ret pænt. Og så er jeg svært ved at ramme det samme sted hele tiden. Så jeg bruger sådan en halv kilos Hulter Forks klassisk økse her. Den er jeg rigtig, rigtig glad ved. Jeg kan klart anbefale til andre, der gerne vil prøve det her snittehalløj her. Så har jeg selvfølgelig en tængsel. Det er, når man skal lave skål. Brug den til at udhule med. Når man skal lave skeer, så har jeg min skekniv. Så når jeg skal sidde og udhule selve, skal man sige, skeen. Og ellers til snittearbejde, der har jeg en ældre hjemmelavet kniv her, som jeg bruger rigtig meget. Jeg har en klassisk snittekniv fra Mora. Og så hvis jeg skal gøre det rigtig, rigtig fint, så har jeg en lidt finere kniv her. Hvis jeg skal sidde og lave mønstre, så bruger jeg den her. Men lige med snittegrej, så kan man aldrig få for meget grej. Det er altid godt. Nu mere du bedre. Men jeg må til at komme i gang med den her træmand, ellers så bliver jeg aldrig færdig. Så er øjne og næse der. Nu går jeg ved med munden. Den skal den også have. Men ja, det er lidt noget fisterarbejde, så jeg bruger lidt min lille fine kniv til det. Så, men det skal nok blive godt nok. Lad os nu se. Så er munden færdig. Ja, nu begynder den at have et ansigt. Så, der kræver lidt mere arbejde, så jeg knokler videre. Så kom jeg så langt. Ja, altså, jeg har ikke rigtig nogen plan med ham, når jeg laver ham. Men stille og roligt, så begynder han at se lidt anderledes ud. Men ja, det er hyggeligt nok at sidde her og arbejde. Og det er jo sådan noget, jeg tit laver med børn på mit arbejde som naturvejleder. Så det er rigtig fint en gang, at man lige sidder og hygger sig selv lidt herhjemme i haven. Så, men han er ved at tage form. Man kan jo bruge timevis på det her. Man kan jo blive ved og ved og ved med at sidde og fister med ham. Men på et eller andet tidspunkt, så er jeg nødt til at sige stop. Så må det bare blive, som det bliver. Det behøver ikke at blive perfekt overhovedet. Han skal bare nogenlunde ligne en træmand. Så vi må se, om det kan bruges. Nu tror jeg, vælger at sige, at nu er han færdig. Nu ser han sådan her ud. Hej hej, siger han. Ja, en eller anden form for træmand er han jo i hvert fald. Men ja. Man kan jo være ved med at sidde og fister med ham, men han er god nok til mig nu. Det er selvfølgelig ikke en ske eller noget andet, som skal man sige er lidt pænere og kan bruges lidt mere. Men altså, i dag skulle det bare lige være en lille træmand. Så vi siger tak for nu, og tak fordi I kiggede med. Og til vi ses igen. Hej hej.